Kølestrang sidder dernede og overvejer, om han skal bide mig i tæerne. Og den gyldne dreng, han har lagt sig over på betonet. Ikke var? Vil I sige, at hvis jeg nu flytter lidt på mig og henter kameraet, så jeg kan filme jer lige ind i hovedet, bliver I så sættende eller hvad? Eller begynder jeg at løbe rundt igen, fordi jeg henter kameraet? Lysdreng. Skulle vist hedde Kalle. Og den gyldne dreng, han ligger dernede. Kan man se ham? Det er fordi, at I skal huske, at de har jo nærmest eskimo-tøj på, de her hunde. De har simpelthen så tyk en pels, sådan det ikke ser sådan ud, så har de altså en rigtig tyk pels, som gør, at de får det rigtig varmt. Derfor kan de også godt lide at være udenfor. Og det var den frække pige. Ikke hva? Det er ikke fordi, du er specielt fræk, men... Og det var den lille Lulu-pige. Jeg synes, hun har været over og forærer en tykke ting til sin bror. Det var da pænt gjort af hende. Ja. Men de kan jo næsten ikke se dig, når du ligger der i det mørke. Skal vi ikke lige prøve at skubbe bordet lidt? Jeg sidder også med en kaffekop. Det er ikke nemt. Hvis pigen på et tidspunkt sidder stille, så skal jeg også nok filme hende. Tøsse. Siger mor. Siger hun lyde. Nå. Som I kan se, så løber de altså også tør for energi igen. Så hvis jeg ikke underholder dem, så falder de lidt i søvn. Tæven kan ikke rigtig lige finde ro. Hvis jeg prøver at kigge på den lyse dreng, synes jeg godt, vi kan lære lidt af. Prøv engang at kigge på hans åndedræt dernede på maven. Det kan være, at han ikke har åben mund og trækker vejret igennem munden. Men man kan tydeligt se på hans krop, at han har det varmt, for han ligger faktisk og ventilerer hurtigt, som det hedder. Altså puster. Men han puster altså ikke med åben mund.
Men det betyder altså ikke, at han ikke har det varmt, for det har han. Altså man kan simpelthen se det på hans mave, at han altså trækker vejret sådan. Og det betyder altså, at han har det varmt. Så burde han altså have et forslag om at lægge sig over ved siden af sin bror, som også trækker vejret hurtigt, men som i det mindste ligger på noget koldt. Så man skal passe på, at det ikke er for varmt der, hvor valpene de opholder sig. Fordi de har simpelthen svært ved at komme langt nok ned i temperatur. Vi tror jo hele tiden det modsatte. Nå, det må ikke fryse. Nej, men det er ikke ret at svede. Tøsjehund. Lad så ligge dig der, så jeg kan se dig. Din lille frækkert. Nå. Vi vil sige tak for nu.